Vi skal tage baggrundstegn på kameraet. Okay, Sebastian Bang, du er i gang med at lave plakaten til filmen Vikaren, og hvordan føler du det går? Jeg synes det går udmærket. Jeg er ikke så god i sådan iMovie, men jeg skal lige have fundet ud af, hvordan man lægger tekst ind. Jeg synes det går fint. Ja. Nej, lad være med at grine. Herude, hvorfor så alene? Hvem kan du vente på, der kommer så for sent? Tag dine ting, hør, det er ikke noget problem. Ring til dit hold, jeg ringer til mit hold. Vi får blive det ikke klart, så vær med til mine venner, vi gør mig lidt stolt. Alt dem hænger ud med fine folk. Okay, kom, du skulle til at komme med mig. På udflugt i natten, ingen ved, hvor vi ender. Vil du ud på eventyr, hold dig tæt til mig. Okay, vi har lige taget billeder til plakaten. Vi har lidt svært ved at fange et godt lys, men vi fik et rigtig godt billede til sidst. Jeg fortæller dig det hele. Gå midt på Københavnsbroen, morgen det vil blive lys, solskin for oven. De fleste mennesker hjem for sove. Vi er på vej ved, jeg ved ikke hvor. Mathias Hoff, du er ved at skulle blive filmet til den allerførste scene. Hvordan har du med det? Så har det en fin respons. Jeg kommer nok til at grine på gangen og sådan noget. Min hånder, kom. Jeg har det som en lille dreng. Livet er en leg. Åbn dine øjne, prøv at se dig om. For alt hvad du har. Vi skal lægge make op på Laura, fordi Laura hun har fået den fedeste hovedrolle. Ja, jeg er så glad for det. Vi kan lige prøve at gå over og kigge en gang. Det hun har prøvet nu, det er min mascara. Ja. Okay, klar, du er i gang med at redigere filmen. Hvordan synes du, det går? Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg synes, vi har nogle dårlige optagelser og nogle gode optagelser. Og det er så mig, der skal klippe dem. Jeg glæder mig til. Hvad synes du, der er det sværeste ved at klippe filmen? Det er nok sekunderne og timing på min MacBook. Okay. Din tid, og jeg spiller bestemt ikke min egen. Så lad os smutte nu, vi bestemmer